Nu! Hej folk, så velkommen til Mikkel og Lukas' video. Hej. I kan se, jeg står her. Det er på Melby, del 2. Eller ja. På Melby skole, del 2. Og som sidst I så motocross. Og nu står vi her, når man har vundet og sådan noget. Ja. Det er førstepladsen, andenpladsen og tredje. Den dårligste. Så vi vil lave en del 2. Det er måske, hvis vi lige kan få et interview med nogen. Eller sådan. Ja, det tror jeg, de begynder at stoppe nu. Eller sådan noget. Der er ikke så mange, der kører. Lad os se. Men imens vil jeg lige stå heroppe og fortælle jer lidt. Som sagt, vi er på Melby skole. Ja, så nu skal vi... Der er nogen, der spiller fodbold. Kan vi se inde på fodboldbanen. Ja. En mand og en dreng. Nå, der kommer en motocross. Vi filmer ham. Ja, vi skal have et interview, så vi går. Kom. Ja. Hvad skal vi lige... Ja. Spørge ham. Noget. Ja. Det er fedt. Vi så der, hvor de holder pause et sted. Vi skal se, om vi kan få fat i Nikolaj. Vi tror, det har vi guld. Men vi skal håbe. Vi vil håbe i hvert fald. Ja. Du skal bare filme på banen. Der var ikke dumme. Nej. Nå. Ja, vi har lov at håbe på. Nikolaj befinder sig, men ellers så går vi lige videre, tror jeg. Der kommer den kugle igen. Jeg tror, de skal gøre sig klar til at øve nu. Nej, jeg tror, de skal stoppe. De skal her. Ja. Ja, så skal vi lige vente på, at de kommer igen. Ja. Ja, der går lidt tid. Lad os nu se, om vi kan få en lille interview med dem. Der kommer en. Jeg kan bare have der. Der er en der. Spørger du lige ham, at han må komme på YouTube? Så vi kan se dem. Det er sjovt med Nikolaj. Nej, han kører stadig. Ja. Der er 2 tilbage. Jeg håber, vi kan finde ham. Han er en af dem. Måske. Ellers cykler vi bare hjem til ham. Og vi er stadig i Melby. Han bor i Melby. Ja, der er faktisk ret trist. Ja, lige nu. Okay, skide. Men lad os lige se ham komme Ja. ud. Og der kommer de igen. Der kører de igen og igen. Så vi kan se ham. Kan I se ham lige her? Og der kommer en til. Jeg tror, jeg har ret. Ja, nu kommer de. De kører ikke mere. Hvad fanden? Hvad gør de? Ja, de kører videre. Hvad sker der? Hvem vinder? De er 2 tilbage. For satan. Og så skal vi lige vente. Oh my god. Og så kommer de der. Og de svikkede. Nikolaj er stadig nummer 2. Det er ikke noget med, hvem der kommer først, men det vil vi bare have. Skal vi spørge ham der? Ja. Jo. Okay, spørg ham, om han kommer på YouTube. Hej, må du komme på YouTube? Ja. Okay. Hvordan synes du, det er at gå til motocross? Det er sjovt og hårdt. Er der en, der hedder Nikolaj? Er det ham den gule? Han der? Det tror jeg. Yes, jeg har ret. Ja. Er det sjovt? Ja. Hvad hedder du? William. Hvor gammel er du? 11. Okay. Er det svært? Ja, altså det er jo ikke svært at køre, men det er svært at komme hurtigt afsted og sådan noget. Er det bare træning? Ja. Er det svært i svingene? Bliver man nødt til at sådan bremse lidt? Ja, hvis du kommer med fuld fart her, så gør du. Er det hårdt at starte? På start? Ja. Altså, motoren? Ja. Nej. Hvordan gør du med fødderne? Hvad bruger du til, at den kører sådan? Jeg beholder koblingen inde. Ja. Og så
trækker jeg min fod ned i et kickstarten. Den har vi set. Må jeg prøve at se en motocross? Den holder derovre. Hvem er det? Jeg kan ikke rigtig vise den hedder. Hvem er den bedste? Hvorhen? Han er ikke ude at køre lige nu. Nå. Er han ældre end dig? Han er den ældste. Er du den ældste? Den er ældre. Nå, hvor mange år har du gået til? Jeg har ikke gået til så lang tid, måske et halvt år. Hvordan skal man sådan, kan man sådan bare melde sig til? Eller kan man komme og sådan prøve det? Man kan komme og prøve det på en 4-tak. Ja. En 4-tak. Så det er sådan en, jeg ikke siger, ligesom den der. Den er mere dyb. Men er lidt større. Lidt større. Der kan du også bruge den der lige. Der er en, han kører rundt på en Honda derude. Han står jo bare der med fødderne på. Er det ikke ligesom en cykel, man skal bare bruge på gassen? Jo. Så skal kun bruge den der kobbel. Ej, ikke kun skal bruge gassen og bremsen og gearne. Brug det hele. Har du nogensinde prøvet at styrte? Ja. Hvor mange? Gør det ondt? 3 gange måske. Gør det ondt? Har man godt med udstyr? Det kan jeg sgu. Jeg har prøvet at stejle på gang også. Hvad er det, I synes er højere? Det er skjold. Fedt. Har du prøvet at lave kap i jeres hold? Ja. Hvem vandt? Det gjorde. Har du nogensinde prøvet at vinde? Nej, jeg har prøvet at få en pokal, men jeg har ikke prøvet at vinde nu. Så du har ikke prøvet at stå på den der første plads derovre? Nej. Har du prøvet at stå på anden? Nej, jeg har heller ikke prøvet at stå på 3. Jeg har kun prøvet at stå nede på grædet. Ja. Der er med 12 andre. Hvordan starter man der? Er det de der klap oppe eller sådan? De er klar oppe, så er der en, der går rundt og spørger, om du er klar. Og så så med et skilt, når de kommer ud igen, så er der 15 sekunder til de starter. Og så når han går ind, så skal man tælle til 15, og så klapper man ned. Og så skal jeg bare komme først. Så I kører sådan på hele banen? Og der skal man mål til først. Ja, de kører flere omgange, og den der kommer først i mål, så hænger den i et mål der. Så du tror bare, at de går hen og spørger? Nej, det er noget, man skal aftale med. Både forældre og en, der arbejder med det. Det er fedt. Så fik vi, ja. Der er Nikolaj. Skal vi se ham, vi lige har snakket med? Nu skal vi se ham, vi lige har snakket med. Han er på vej ud igen. Ja. Skal ud og lige køre lidt af motocross. Ja. Det blev ikke til så meget, så vi tror lige, vi siger tak for i dag. Så I må bare like, subscribe, abonnere. Forhåbentlig kan I godt please gøre det. Vi ved ikke, om I ser med, men så søg på os. Mikkel og Lukas. Ja. Så I må bare have det godt. Peace.